og i fraværet af Danmarks to ubestridt bedste på maratondistancen, Henrik Jørgensen og Allan Zachariasen, var Aalborgs egen Peter Würtz på forhånd udset til at skulle udspille en af hovedrollerne i løbet. Der er simpelthen grænser for, hvor mange løb man kan løbe om året, når distancen lyder på 42 km. Og derfor prioriterer selv et dansk mesterskab lavt, når man andre steder kan løbe sig til en formue. For eksempel kan Henrik Jørgensen her sætte 364.000 danske kroner ind på sin bankkonto, hvis han ved det forestående London Marathon gentager succesen fra sidste år og kommer først over stregen. Og her er vi så kort før starten. 650 deltagere bag stregen. Et tal, der måske falmer lidt, når man sætter det over for de 31.000, der er med i London. Men alligevel gør det løbet til et af de største herhjemme. Og en stor del af disse løbere er motionister, som står uden for organisationen og foreninger. Vi spurgte AAK's Jørgen Hein, hvordan atletikklubberne kan udnytte denne store interesse for maratondistancen. Vi i Aalborg Atletikklub gør vi det, at vi har deres navne og adresser. Og vi kontakter dem nær til for ligesom at få dem med i andre klubarrangementer. Og det betyder også, at vi får en stor del som medlemmer. Vi er en klub med næsten 600 medlemmer, og der er de 400 motionister og veteraner. Altså folk, der er fyldt 30-35 og som gerne vil løbe. Så vi har fældig mange af dem. Det er jo nævnt en sport, som man kan dyrke faktisk uanset alder. Ja, uanset alder og uanset hvor man bor, fordi alle kan løbe en tur. Og det var der altså over 600 mennesker, der gjorde i lørdags. Her er vi så ude på ruten, hvor billeder er fra Høvejen og Tistedvej. Og vejret er noget af en blandet fornøjelse for løberne. Der står en strid vind, og ovenover løberne trækker skyerne sig sammen til en faretruende regnvejrsbyge. Og som man kan se på vores billeder, så er feltet allerede godt spredt. Herefter 35 minutter undervejs. Og med 30 km hjem vel at mærke. Mange interesserede fulgte løberne i bil eller på cykel. Og her med nummer 211 er det Peter Würtz, som på dette tidspunkt fører løbet. Men hvad er fascinationen ved maratonløbet, siden netop denne distance har grebet så mange verden over? Jeg tror, det er noget med at yde præstationer og lære at kende sig selv. Altså, det er hårdt at løbe 42 km uden pause. Og det er sådan en slags manddomsprøve, som vi fleste skal prøve på et eller andet tidspunkt. Og så bliver man grebet af det og vil gerne fortsætte. Her er vi så præcis halvvejs i løbet. Man er tilbage ved Limfjordsbroen, som man krydsede første gang allerede efter 4 minutters løb. Og nu har de sorte skyer fået noget at byde på. Regnen nærmest står ned i stænger, og 200 af deltagerne er sikkert mere end lykkelige for, at de har tilmeldt sig det såkaldte parmaraton, hvor man her efter 21 km afløses af sin makker og kan gå i læ og få en kop kaffe. For de 200, som har været undervejs længe, og som stadig har 21 km og måske flere timers løb foran sig, er regnen mildest talt ubehagelig. Ja, det er jo selvfølgelig værst for hele maratonløberne. De er blevet afkølet og blevet kolde, og har måske svært ved at få varmen igen. Og det kan godt betyde en 4-5 km, hvor de ligesom må gå ned og ikke løbe så stærkt. Og måske også, at en del af dem går ud. Ja, altså det kan jo betyde det, men altså varmen er kommet tilbage, så jeg tror på, at man fuldfører. Du våger påstå, at det er en fornøjelse at løbe så langt. Ja, altså jeg har selv løbet 25 maratonløb, og det er jo ikke lige sjovt hver gang, men jo, jeg tror mange, de nyder det. Ellers gjorde man det ikke. Har et